Jeg elsker Amagerfælled. Jeg plantede træ derude. Lige nu, man kan godt se, det bliver langsomt forvandlet til en park. Den lille Islands Brygge der, pludselig blev dobbelt så stor. Det er ikke nemt at tro, at her, de vil ikke bygge noget sådan. Der står en by der, Ørestaden der, Islands Brygge. Hvad skal jeg så? Det her kun ødelagde forbindelse. Men man kan kun fortsætte med at tro på det og plante og plante, indtil det bliver så smukt, at befolkningen siger, nej, det skal vi ikke. Uheldigvis, jeg mangler bare en millimeter brusk, og det er en bygningsfejl, kan man sige. Men det har alvorlige konsekvenser, fordi når ilten ikke går til hjernen, så er det katastrofale, det der kommer ud fra det. Og det eneste, der hjælper, det er at sove med en iltmaske. Nogle gange, jeg kan ikke klare den maske og helt ubevidst, jeg tager den af, men så er jeg for de værste drømme, fordi det mangler luft. Så har jeg de værste billeder, skåret træ i firkantet, pleje, græsplæne, uden træ og kun høje bygninger, og mennesker, der går rundt med en iltmaske.
Og det er mine favoritter pil, det her, fordi den ser så levende, så stærk ud. Den, som man kan se, den er blevet væltet af stormen. Og den vokser på beton, på gamle mursten, gamle brædder og det hele, men den vokser. Det viser noget om styrken i naturen. Man kan nemt finde en vej ud for at blive levende igen. Og den er kæmpestor. Og nu er det faktisk flere hundre træ ude i en enkelt ting. Ej, det er vi. Musvår, hvis du vil. Den hilser på os. Helt stille. Men den er langt væk. Mennesker blænder sig i naturen, og så må man også blænde sig på den modsatte side for at genskabe balance. Det er derfor, jeg blændte træet ud. Og så kom det en anden problem, det var bjørneklo. Den har spredt sig også ud på fældet, og den dræbte alt. Og så har vi også haft en anden katastrofe. Det var en hvidtjørneskov, som det hed. Den blev bare væk på grund af larve. Og i løbet af en sæson, så de larver, de kunne bare spise en hel skov. Man kommer til at tænke, om det er håbløst, om det er fuldstændig irrationelt. Og bruge så meget energi for noget, som måske en dag bliver bare slettet, fordi man har levet en lov. Man kan lige så godt leve en ny lov, hvis det er brug for det. Og så hele Amagerfællet bliver til en enkelt sø, en minipark med græs og træ. De træ, som er blevet plantet med deres støtte. Og så har man spildt med sit liv. Det er en tanke, som dukker op. På den anden side, jeg lærer meget ved at gå ud. Det sker noget. Det er ligesom at spørge, om det er irrationelt at spise, hvis så man skal lade livet give det ud. Men det er livet. Altså, i livet er vi vant til at gøre ting, som bliver skabt, og de vil dø, og så de vil måske skabe noget andet. Så kan man også se det som en form for skulptur. En form for levende skulptur, som bliver ved, hvis den får lov til at være, og som andre kan nyde med tiden. Og det vil måske få et navn, det ved vi ikke, men det kan opleves også som en form for kunstværk. Jeg studerer træne. Jeg kigger ofte i skoven, og jeg kunne ikke finde en lige linje. Og så kiggede nærmere på det, så jeg fandt ud af, at jeg selvfølgelig ikke genspejler naturen. Og hele naturen er bygget op i cirkler, i spiraler. Og når det ser ud, ligesom om det er en linje, stadigvæk, ligesom i vores indre, det er en spiral. Fordi hvis det var en lige linje, så ville jeg knække med stokken, for eksempel, fordi det er en spiral, så den har den mulighed for at bøje sig, og det vil sige at være meget stærkere. Soon you'll take
hay sitting by his side, two eyes staring cold and silent, show fear as he turns to hide. We fade to gray. Mennesket og naturen, naturen og naturen, mennesket og dyr, det er min stolte kraft. Så en form for harmoni, det er derfor jeg kalder det kærlighed, ikke fordi man skal stå der og kysse konstant. Det er en harmonisk tilstedeværelse på den plads til alle, og alle støtter hinanden indtil det tid til at gå, og så man dør. Og når man er død, så kan man stadigvæk blive brugt som mad til den næste generation. Alting ånder. Menneske ånder. Træ, plante, ånd, verden, ånd, ind og ud, frem og tilbage, ud, stop. Sharp left and another left. Meet me on
round the corner will start again. Og så træner vi passe sammen, fordi de smider ud CO2, ligesom byen. Nej, de spiser CO2, og de smider ud ilt. Vi tager ilt og smider ud CO2. Det er et faktum. Det kan vi ikke gå udenom. Ja.